Hej med jer, og velkommen til vores korte anmeldelsesvideo af High Bifido fra Udo's Choice. Produktet her er glutenfrit, det er sukkerfrit, det er lavt i kalorier, og det er økologisk, og det er i en størrelse af 30 caps, som alle sammen er vegetabilske, det vil sige, at de kan altså bruges af alle. Der er tale om sundhed og velvære med sådan et produkt her. Det er mælkesyre og bifidobakterier, og min kønne assistent Veronica her vil gerne fortælle lidt om, hvad præcis High Bifido det kan. High Bifido er en mælkesyrebakterie, som vi blandt andet kan anbefale til sådan noget som kronisk betændelse, ligesom morbus Crohn. Det gør, det er egentlig, at det går ind og afhjælper på for eksempel sådan noget som diarré ved at give en bedre mavekultur eller tarmkultur. Vi vil dog altid anbefale, at du kontakter din læge, inden du går ind og bruger et kosttilskud i forhold til en kronisk sygdom. Lige præcis. Og det, der taler om, man gør her, det er, at man tager en kapsel dagligt i forbindelse med et hovedmåltid. Det vil sige, at man tager det lige efter hovedmåltidet, det de skal tages på fuld mave. Der er en ting, der er vigtig med de her produkter her. Det gælder sådan set alle Udo's Choice-produkterne. Det er, at man skal sørge for at holde dem på køl, fordi de derved holder sig længere. Man kan dog godt have dem med på rejse, hvis det er en nødvendighed. De kan godt holde sig nogle timer, uden de behøver at være på køl. Men det er et begrænset levetid, derfor så vidt muligt ind i køleskabet med dem. Vores vurdering af produktet her er helt sikkert, at det er noget, der virker, og det er også noget, der er ens for alle Udo's Choice-produkter. Der er ingen tvivl om, at have et sundt og velfungerende tarmflora-system er noget af det allervigtigste. Så hvis det er noget, du går op i, hvilket du absolut burde, High Bifido.